Så vil jeg sige velkommen til Philip, min rigtig gode læge igennem nogle år, som jeg desværre snart skal sige nej til, så nu skal jeg nok holde op med at sige mere om det. Men Philip er jo ekspert i vores diabetes, som vi får efter vi har fået fjernet bugspytkirtlen, men også når bugspytkirtlen den begynder at sætte ud. Og han kan garanteret tale sig varm. Du ved rigtig meget. Han siger det nok selv, men ellers er han i hvert fald tilknyttet det store Steno Diabetescenter, der er flyttet her til Herlev Hospital her for et par år siden. Rigtig, rigtig flot hospital. Der er mange forskellige læger og øjenlæger og fodlæger, og jeg ved ikke hvad. Det er et kæmpe center. Nydeligt og fint. Vi er der et par stykker, der kommer der. Jeg kan da kende nogle ansigter i hvert fald rundt omkring. Ja. Nå, nu lykkedes det her at sætte ud som om. Først vil jeg gerne sige tusind tak, Ellen, for invitationen til at komme her og tale om diabetes sekundært til det, vi kalder total pankreatektomi, altså den operation, hvor man fjerner hele bugspytkirtlen. Man kan også som patient opleve, at man får fjernet noget af bugspytkirtlen. Det kan også gøre, at man får diabetes. Så der er faktisk en bred vifte af forskellige diabetesformer, fra at man for eksempel har en mild eller kronisk betændelse i bugspytkirtlen, til man får fjernet noget af den, til man helt får fjernet noget af den. Men bare for at holde os til tiden i dag og emnet, så kommer det primært til at handle om den diabetes, der opstår, når man får fjernet hele bugspytkirtlen i dag. Men I er selvfølgelig velkommen også til at spørge om alt muligt andet. Som sagt hedder jeg Philip Knob, og jeg er overlæge dels på Herlev Gentofte Hospital, hvor jeg driver en forskningsenhed, hvor vi interesserer os meget for, hvordan personer regulerer deres blodsukker, men også hvad der går galt, når man udvikler diabetes, og om vi kan finde ud af nogle veje og adressere det, sådan så man ikke render rundt med for høje blodsukker, når man endelig har udviklet diabetes. Udover det, så som Ellen siger, så har jeg også en overlægestilling over på Steno Diabetescenter Copenhagen, hvor jeg sidder i det, der hedder type 2 diabetes teamet og primært ser patienter med type 2 diabetes, men fordi jeg engang lavede en PhD, der handlede om kronisk bugspytkirtelbetændelse og den diabetes, der kan opstå på det, så er der kommet mange patienter med sekundær diabetes til forskellige pankreassygdomme i mit ambulatorium. Og det er altså både patienter, der har haft kronisk bugspytkirtelbetændelse, men jeg har også nogen, der har cystisk fibrose og andre pankreassygdomme, og derfor har udviklet sekundær diabetes. Og så, fordi vi begyndte at interessere os for patienter, der bliver opereret i deres bugspytkirtel, faktisk min kollega Asger Lund, som også er med i dag, han lavede en PhD, der handlede netop om den diabetes, der opstår efter kirurgisk behandling på bugspytkirtlen. Siden da har vi fået en del patienter, der var med i de studier. De har ønsket at søge mit ambulatorium, så derfor tror jeg på nuværende tidspunkt, at jeg har mellem 15 og 25 patienter uden bugspytkirtel, hvor jeg er ansvarlig for deres behandling af deres sekundære diabetes. Vi har fortsat projekter på Gentofte-matriklen omkring patienter uden bugspytkirtel og deres diabetes, hvad det er, der går galt, hvad det er for nogle hormoner, de mangler, hvad det er for nogle hormoner, man skal substituere. Og i dag havde jeg faktisk tænkt mig både at tale om sådan almindelig blodsukkerregulering, hvad der sker, når man kirurgisk fjerner bugspytkirtlen med den fysiologiske blodsukkerregulering, hvordan man substituerer primært insulin, men også nogle af de resultater, vi har lavet ude på Gentofte, hvor vi også prøver lidt mere eksperimentelle antidiabetiske behandlinger. Så det bliver lidt et sammensurium af forskellige ting og sager, jeg kommer til at tale om her de næste 35 minutter. I er meget velkommen til at afbryde undervejs, bare række en hånd op, så kan vi klare nogle spørgsmål undervejs, og hvis I har større filosofiske eller nogle spørgsmål, der kræver længere udredning, så kommer der også til at være 5-10 minutter til sidst, hvor jeg nok skal svare på spørgsmål. Til at starte med vil jeg også lige undskylde nogle af mine slides. Der er nogle af dem, der er engelske, fordi vi rejser rundt og viser vores forskningsresultater ude omkring i verden, og der er det nødvendigt, at slidesene er på engelsk, og jeg ikke har tid til at sætte mig ned og oversætte dem alle sammen til dansk, så det beklager jeg lige på forhånd. Nå, men til at starte med, så ved I forhåbentlig alle sammen, at når vi måler et blodsukker, så måler vi på det sukkerstof, der cirkulerer i blodet, og det er det, vi kalder glukose. Det er også derfor, I mange gange ser i jeres blodprøvesvar, det hedder plasmaglukose eller blodglukose, når vi måler et blodsukker. Det er enormt vigtigt, at der cirkulerer noget sukker, altså noget glukose i vores
blodbanen, fordi det er sådan, vores vitale organer de får tilført energi og opretholder deres funktioner. Specielt hjernen er afhængig af at få tilført en vis mængde glukose. Normalt i vores standard 5 liters blodvolumen, der cirkulerer ca. 4-5 gram glukose. Så det er faktisk ikke særlig meget glukose, vi under normale omstændigheder har cirkulerende i karbanen. I ved også, at glukose kommer fra kulhydrat, så når vi spiser et kulhydratrigt måltid, så har vi nogle enzymer, blandt andet pankreasenzymer, der hakker de her typisk langkædede kulhydrater i stykker ned til den mindste bestanddel, nemlig glukose. Det kan blive absorberet over tarmslimhinden og ryger direkte over i blodbanen, hvor det selvfølgelig får blodsukkeret til at stige. Det er meget, meget vigtigt, at blodsukkeret i kroppen holdes næsten konstant, og det er der forskellige årsager. Her ser I, hvordan et normalt blodsukker fluktuerer i løbet af sådan en dag, og typisk så ser man jo blodsukkerstigningerne, når man spiser kulhydratrige måltider. Så det er der ikke nogen overraskelse at sige. Men hvis man ligesom kommer ud af det her fluktuationsmønster, at man for eksempel får for lavt blodsukker, så tror jeg også, at I alle godt kan forestille jer, at hvis hjernen ikke får tilført tilstrækkelige blodsukker til at opretholde dens funktion, så kan det selvfølgelig være farligt. Man kan dejse om, man kan bevidste først sådan de kognitive færdigheder og senere hen bevidstheden, og så kan man altså se, at folk besvimer. Og det kan jo specielt være farligt, hvis man for eksempel sidder bag et motoriseret køretøj, og det kan faktisk også resultere i, altså have fatale konsekvenser, selv hvis blodsukkeret kommer rigtig langt ned, typisk ned under eller i omegnen omkring 1 i længere tid, så kan det faktisk være dødsensfarligt. Så det er naturligt nok, at lavt blodsukker kan være farligt. Men hvad så med højt blodsukker, hvis jeg nu står og siger her, at hjernen bare elsker sukker, og det er det, den lever af, og det er det, den fungerer via. Hvorfor kan blodsukkeret ikke bare være højt hele tiden? Det vil jo være fantastisk for de organer, der har behov for energi. Men det går heller ikke, fordi hvis man render rundt med kronisk forhøjede blodsukkerniveauer, så går det ud over de små blodkar, der typisk forsyner vores nethinde i øjnene. Man kan opleve synsnedsættelse og andre ting og sager, øjensygdomme. Det går også ud over de små blodkar, der forsyner nyrenes filtrationsevne, så derfor kan man også opleve nedsat nyrefunktion. Og sidst men ikke mindst, så kan det også påvirke de små nerver, der typisk forsyner fødderne og underekstremiteter, altså ben og fødder, med følesansen. Og det kan gøre, at man for eksempel som patient med diabetes ikke har nogen følesans i fødderne. Man opdager ikke en sten i skoen, der genererer et lille sår. Det kan der gå infektion i, og hvis man kombinerer det med en lille smule nedsat blodtilførsel dernedad, så kan det danne sådan nogle sår, der kan være meget, meget svære at hele, hvor man i mange tilfælde må amputere. Så det er heller ikke godt at have for højt blodsukker. Heldigvis er vores krop udstyret med nogle meget, meget stærke hormonelle mekanismer, der gør, at hvis blodsukker er for højt, så bliver det hævet ned til et relevant niveau, og hvis blodsukkeret er for lavt, så bliver det hævet op til et relevant niveau. Og det er nogle af de hormonelle mekanismer, vi skal tale om nu. Jeg tror, I kender dem. De 2 vigtigste er hormoner, der udskilles fra bugspytkirtlen. Det ene det er insulin, og det andet det er glukagon. Så det vil jeg sige, det er de 2 vigtigste glukoseregulerende hormoner, vi har. De findes altså i bugspytkirtlen, og formentlig kun i bugspytkirtlen. Insulin er jo et hormon, vi kalder også et glukosedeponerende hormon. Det er vigtigt at forstå, at insulin ikke er et hormon, der får sukkeret til at forsvinde fra kroppen. Det faciliterer sådan set bare transporten af det sukker, der cirkulerer i blodet, ind i det, vi kalder insulinsensitive væv, altså i de væv, hvor insulin virker. Og det er levervæv, det er muskelvæv, og det er fedtvæv. Så insulin gør sådan set bare det, at sukkeret eller glukosen bliver transporteret fra karbanen ind i de her væv, men det resulterer selvfølgelig i, at blodsukkeret, altså sukkeret ind i karbanen, koncentrationen af det, at det falder. Så derfor kalder vi det et glukosedeponerende hormon. Det andet hormon, der kommer fra nogle andre celler i bugspytkirtlen, det er det, der hedder glukagon. Det kalder vi et glukosemobiliserende hormon. Og det er altså det her hormon, der får blodsukkeret til at øges. Og det bliver selvfølgelig ikke udskilt som respons på, når vi spiser, eller når blodsukkeret stiger. Det udskilles som respons på et blodsukkerfald.
Og det kan jo typisk være hos raske mennesker, hvis du faster i lang tid, hvis du laver hård fysisk aktivitet i lang tid. Nogle har oplevet det, man kan kalde at gå sukkerkold, hvis de har kørt på cykel i flere timer for eksempel. Så kan man opleve, at blodsukkeret falder så meget, så bugspytkirtlen udskiller glukagon, og glukagon har de her glukosemobiliserende effekter, specielt på leveren, hvor det virker ved at øge leverens udskillelse af sukker. Og det er jo kanon smart, fordi så kommer blodsukkeret op i niveau igen. Så det er de 2 vigtigste glukoseregulerende hormoner, vi har. Det her er bare for at eksemplificere, hvordan insulin bliver udskilt fra bugspytkirtlen under normale omstændigheder. Øverst der ser I, hvordan plasmaglukose eller blodglukosen fluktuerer i løbet af dagen. I ser typisk stigninger ved måltidstidspunkter eller ved mellemmåltider, og der kan I se nedenunder på den lyseblå linje, hvordan insulin udskilles fuldstændig i harmoni med blodsukkerstigningerne. Når man spiser, så kommer der et insulinrespons. Det faciliterer transporten af sukker fra karbanen ind i de insulinsensitive væv, og så ser I her, at blodsukkeret falder bagefter ned til et normalt fasteniveau. Så der er altså en meget, meget fin sammenhæng mellem, hvad man spiser, blodsukkerstigning og insulinudskillelse. Og det er jo det, der bliver et problem, når vi taler total pankreatektomi. Fordi når man udfører en total pankreatektomi, som I ser her til højre, så fjerner man hele bugspytkirtlen og dermed kroppens insulinproducerende celler. Der findes ikke insulinproducerende celler andre steder end i bugspytkirtlen. Og det er jo det samme, det gør sig også gældende for de fordøjelsesenzymer. Der er jo mange af jer, der tager kreon, altså som er kunstige, eller de er ikke kunstige, men de er en substitution af de fordøjelsesenzymer. Og så ligesom når man fjerner dem, i og med at man fjerner pankreas og substituerer dem med kreon, så gælder det også om at substituere insulin, når man fjerner bugspytkirtlen. Her kan I se operationen. I kender Whipples operation. Det skal jeg ikke belære jer om, men det vigtigste at forstå her, det er selvfølgelig, at hele bugspytkirtlen bliver fjernet. Så der resterer ikke noget bugspytkirtelvæv overhovedet, og dermed heller ingen insulinproducerende, eller for den sags skyld, glukagonproducerende celler. Jeg synes også, det er vigtigt at gøre opmærksom på, at man faktisk også fjerner den nederste del af mavesækken, som I kan se her. Og i den nederste del af mavesækken, der sidder det, der hedder pylorus, som er den her ringmuskel, der afgør, hvornår man tømmer mavesækken ud i den øverste del af tyndtarmen, som også hedder 12-fingertarmen. Så når man mister den her lille ringmuskel, pylorus, så kan mavesækken ikke helt så præcist regulere, hvornår det mad, man kommer derned, bliver ført ud og videre i tyndtarmen. Og det er også en vigtig pointe, når vi skal tale blodsukkerregulering, specielt efter måltidsindtagelse her lige om lidt. Så det, der naturligvis sker, det er, at man fjerner insulin. Man fjerner også glukagon, men jeg kunne godt tænke mig lige at adressere, hvad der sker, når vi fjerner insulin. Her ser I, så får man selvfølgelig diabetes. Når du fjerner alle insulinproducerende celler i kroppen, så udvikler man diabetes, fordi man simpelthen ikke kan få blodsukkeret ned, efter man har indtaget kulhydrater via sine måltider. I ved formentlig mange af jer, at diabetesdiagnosen, den bliver stillet på baggrund af en HbA1c, altså et langtidsblodsukker. Når lige så snart det er 48 eller derover, så har man per definition diagnosen diabetes. For folk, der får fjernet hele bugspytkirtlen, der stiller man faktisk diagnosen uden at måle det her, fordi der stiller man bare diagnosen på operationsdagen, fordi man ved med 110% sikkerhed, at personen vil udvikle diabetes. Men når der så er gået et stykke tid, så vil folk også uden bugspytkirtelbetændelse have et for højt HbA1c, altså langtidsblodsukker, der falder inden for definitionen af diabetes. Man kan også stille diagnosen på andre måder, både ud fra fasteplasmaglukose, efter en oral glukosetolerancetest, hvor man drikker 75 gram sukkervand og ser, hvordan blodsukkerværdien er efter 2 timer. Men det hører sig primært til, når man er lidt mere usikker omkring diabetes, f.eks. ved diagnostik af type 2 diabetes. Så det er formentlig ikke noget, der døjer med, i hvert fald, der har fået fjernet bugspytkirtlen, har været udsat for. Det her er bare for igen at minde jer om de her 3 mikrovaskulære komplikationer, som vi kalder dem. Det er retinopatien i øjnene, altså nethinden, der bliver afficeret, det er nyrerne, der bliver afficeret, og det er de her perifære nerver, typisk der forsyner fødder og ben.
Og grunden til, at man kan opleve de her mikrovaskulære komplikationer, når man har diabetes, det er simpelthen fordi, at blodsukkeret er for højt. Vi ved til gengæld også, at hvis vi behandler langtidsblodsukkeret eller blodsukkeret ned, sådan så vi kommer ned i nogle niveauer hernede omkring i de gamle måleenheder, hvor det er 6-7, nu er det de her andre måleenheder, der hedder 43, 53 og 63. Når vi kommer ned i det område i langtidsblodsukkeret, så kan I se, at risikoen for de her mikrovaskulære komplikationer, som vi kalder det, kommer ned til noget, der ligner meget tæt på 0. I hvert fald meget tæt på, hvad vi ser i baggrundsbefolkningen. Og det er jo simpelthen derfor, vi fokuserer på at behandle langtidsblodsukkeret ned hos patienter med diabetes. Og det er sådan set underordnet, om det er patienter med uden bugspytkirtel, der har diabetes af den årsag, om de har type 1 diabetes eller type 2 diabetes. Ja. Ja, det er ikke noget, der sker natten over, hvis man har ligget højt eller i løbet af nogle uger. Men det er en akkumuleret effekt af for højt blodsukker igennem formentlig flere år. Men altså, der er en helt klart sammenhæng. Jo højere det ligger, og jo længere tid det ligger der, jo større er risikoen for at udvikle de her komplikationer. Men det er en rigtig god pointe, du har det her med, at man skal ikke være nervøs, bare fordi man har gået nogle dage eller en uge eller 2 med forhøjet blodsukker. Altså det adderer en meget, meget lille bitte smule til den her samlede risiko. Det skal også sige, når vi måler HbA1c, altså langtidsblodsukkeret, så er det jo typisk et udtryk for, hvordan blodsukkeret gennemsnitligt har ligget i løbet af de sidste 3 måneder. 3 til 4 måneder faktisk. Så det er sådan en meget et sjus på, hvordan blodsukkeret generelt ligger. Nå, men det her det er bare for at vise jer, hvad der sker, hvis patienter uden bugspytkirtel, der kun får deres basal insulin, det kommer vi tilbage til lige om lidt, drikker 75 gram sukkervand sammenlignet med raske. De raske, det er det, I kan se hernede med de sorte kurver. Det er faktisk Aske Lund, som også er her i dag, der har lavet de her eksperimenter hos 10 patienter uden bugspytkirtel og 10 helt raske kontroller, der er matchet på køn, alder og vægt. Og der kan I bare se forskellen på helt raske personer i forhold til patienter med uden bugspytkirtel og diabetes af den årsag. Altså et fasteblodsukker på omkring 10 her, og så en blodsukkerstigning, der kommer op til de her godt 25 stykker, i forhold til de raske, der har et fasteblodsukker på omkring de her 5, hvilket er normalt, og så en relativt lille blodsukkerstigning, fordi de nemlig har evnen til at producere insulin, og det ser I her. De sorte kurver igen er C-peptid er et udtryk for insulinudskillelsen, og der kan I skal bare se på den øverste kurve her, hvor meget insulin de raske laver, mens der selvfølgelig overhovedet ikke er noget insulinudskillelse hos patienter med der har pankreatektomerede patienter. Så det er jo ikke nogen overraskelse, men bare for at illustrere, altså det er sådan, at man ikke kan producere insulin selv ved et stort sukkerstimulus til kroppen, så producerer man altså ikke noget insulin, hvis du har fået fjernet din bugspytkirtel. Og det er klart, så kan man ikke lave den her, så kan man ikke få den her synkronicitet mellem blodsukkerstigningen og insulinen, så derfor så skal man altså stikke sig med noget insulin. Der har vi heldigvis fået udviklet rigtig mange forskellige insuliner, man kan bruge for at efterligne kroppens egen insulinproduktion. I kan se, hvis I kigger på insulinkurven her i den normale fysiologi, så er der dels noget insulin, der cirkulerer hele tiden. Det vil sige, at man hele tiden har et vist basalt niveau af insulin. Og så er det jo vigtigt, når man spiser et kulhydratmåltid, at de basale niveauer kan blive supplementeret, sådan så man oplever stigning af insulin. Og det er nøjagtigt det mønster, man skal prøve at kopiere ved hjælp af de her insuliner. Det vil sige, at man bliver nødt til at have noget basal insulin, der virker konstant igennem døgnet, og så skal man også have noget hurtigtvirkende insulin, der kun virker, når man har spist et måltid og har behov for at få den her blodsukkerstigning til at forsvinde. Og der er det kunsten, at man kombinerer de her forskellige insuliner. I kan se, at basalinsulinerne er hernede. Det er de her meget flade kurver. Det her illustrerer sådan set bare, hvor meget insulin, der cirkulerer, efter man har taget en injektion med et af de her givne insulinpræparater.
Så I kan se basalinsulinerne hernede, det jeg plejer at bruge mest til mine patienter, det er dem, der virker mest stabilt. Det er typisk det, der hedder insulin degludec, eller det I også vil kende som Tresiba. Og I kan se, at det har en meget fin døgnprofil. Det dækker mere end 24 timer bare ved én injektion. Så derfor kan jeg godt lide at bruge det, så patienterne ved, når de bare stikker sig med det her, så har de en helt konstant basal insulinniveau. Og så skal man altså så også bruge de her hurtigvirkende eller måltidsinsulinerne. Og det er jo dem, I ser herovre, hvor vi ved et stik opnår en stor stigning, men også et hurtigt fald, sådan så det forsvinder igen, når man har fået blodsukkeret på plads. Og det kan I se her, der bruger vi jo typisk de her hurtigvirkende insuliner her som måltidsinsuliner. Og ved at kombinere basalinsulinen en gang dagligt med de her hurtigvirkende insuliner til hvert måltid, så er det altså meningen, at man skal kunne kopiere det her fysiologiske insulinmønster. Det her er bare for at vise Caroline Trunk-Blach-Juel, som var blevet Ph.D. ude hos os. Hun prøvede at sætte sådan nogle CGM'er, altså kontinuerlige glukosemålinger, der måler glukoseniveauet i blodet hver 5. minut, på patienter uden bugspytkirtel, og også hos nogle patienter med type 1-diabetes, der har deres bugspytkirtel, men bare ikke kan lave insulin på grund af sådan en immunologisk reaktion. Og det her, det siger jeg ikke særlig meget, men hvis vi det her bare for at vise, at der var 10 patienter af hver, 10 patienter med PX, det er det, vi kalder pankreatektomerede patienter, 10 patienter med type 1-diabetes, og 10 helt raske kontroller. De var matchet sådan nogenlunde midaldrende, et BMI i normalområdet, og så havde de, I kan se, patienterne med de totalt pankreatektomerede og patienterne med type 1-diabetes havde nogenlunde samme langtidsblodsukker, hvorimod de raske selvfølgelig havde et meget lavere. Noget af det, der er lidt interessant her, det er at se, at patienter med type 1-diabetes har brug for meget mere insulin, end de totalt pankreatektomerede. Vi ved faktisk ikke helt hvorfor, men det er formentlig noget at gøre med, at man også fjerner det her glukagon, når man fjerner bugspytkirtlen, hvorimod patienter med type 1-diabetes, de faktisk har en bevaret glukagonsekretion, der kan være med til at holde blodsukkeret lidt oppe, men derfor så har de også brug for lidt mere insulin. Men på trods af, at de havde så forskellige insulindoser her, så havde de altså nogenlunde samme langtidsblodsukker, som jeg siger. Men når vi ser på, hvor lang tid patienterne brugte, enten i det, der hedder normoglykemi, altså et normalt glukoseområde, det er det grønne, som I kan se her, eller et højt glukoseområde, det er det, der hedder hyperglykemi, det er det blå, eller i hypoglykemi, det er for lavt sukker, det er det røde. Så kan I se, at patienterne med uden deres bugspytkirtel, de har altså signifikant længere tid i det her høje blodsukkerområde i forhold til patienterne med type 1-diabetes. Og det er jo formentlig fordi, at når jeg prøver at skrue en lille smule op for insulinbehandlingen hos patienter uden, de her patienter uden bugspytkirtelbetændelse, uden bugspytkirtel, så overreagerer de, og så falder de ned og får for lavt blodsukker, og så kan jeg ikke skrue mere op for insulin. For jeg vil heller ikke have, at patienterne går rundt og får hypoglykemi, altså for lavt blodsukker, og dejser om og får alle de her kedelige symptomer, der er af det. Så det sætter mig i en lidt fastlåst position. Jeg vil egentlig gerne have deres langtidsblodsukker lidt længere ned, men hvis jeg skruer mere op for insulinen, så kommer der for lavt blodsukker, og så kan vi sådan set ikke rigtig komme videre. Og det er en lidt kedelig situation. Og derfor er det bare sådan, at de fleste patienter uden bugspytkirtelbetændelse, de ligger altså lidt højere i langtidsblodsukker end patienter med type 1-diabetes og selvfølgelig også raske. Og en af grundene, det er jo, fordi man også fjerner glukagon, som jeg kort var inde på. Så lad os lige se på det. Fordi vi har faktisk også kigget på nogle patienter her i en anden sammenhæng, hvor vi gerne vil sænke deres blodsukker, men ikke ved hjælp af insulin. Fordi der sker der altså det her, at de får for lavt blodsukker, hvis vi øger insulindosis. Så Mille Bækdal ude fra en Ph.D.-studerende, en læge ude fra os, har lavet et studie, hvor jeg tror faktisk nogle af jer, der har været med i det her studie, hvor hun undersøgte 12 patienter uden bugspytkirtelbetændelse og 12 raske kontrolpersoner. Igen var de matchet nogenlunde samme alder, samme BMI. Selvfølgelig havde patienterne med uden bugspytkirtel, de havde diabetes, og I kan også se, at de har et relativt højt et lidt højt langtidsblodsukker her. 4 år efter operationen lavede hun de her undersøgelser. Og det hun egentlig gerne vil vise, det var, hun vil gerne konstatere, hvordan
de her patienter, de reagerer på et meget lavt blodsukker. Er der de samme forsvarsmekanismer, som raske har? Og her kan I se, hvis I kan, undskyld, den her lille graf her og helt over til højre, der kan I bare se, hvordan Mille tager blodsukkeret fra de her cirka 5 i faste, og så tager hun det helt ned på omkring de her 2 ved hjælp af en insulindosis, som både de raske og de totalt pankreatektomerede får. Og det her, det er bare for at illustrere, hvordan de raske reagerer med det her glukagon. Det er deres glukagoner især heroppe. Altså de raske har et flot glukagonrespons, og husk nu, at glukagonhormonet fra bugspytkirtlen hos de raske, det signalerer til leveren, at den skal spytte en masse sukker ud. Men de totalt pankreatektomerede her, de har et helt fladt glukagonrespons. Der kommer ikke noget glukagon, og det er jo ikke nogen overraskelse, når de ikke har deres bugspytkirtel, men det fik hun i hvert fald bare konstateret her. Der er også andre, det vi kalder modregulatoriske hormoner, for når du kommer så langt ned i blodsukker, så får du også en stimulering af, her kan du se, man får en stimulering af sin adrenalin, man får et adrenalinboost, der også hjælper leveren til at udskille mere sukker. Man får også det noradrenalin her og noradrenalin her. Her ser vi væksthormon, og så også et binyrbarkhormon, der hedder kortisol. Så de hjælper også med at få blodsukkeret til at stige, men ikke helt lige så potent som glukagon. Og det, der er rart at se her, det er, at selvom man fjerner bugspytkirtlen, så virker de her andre hormonakser. I kan se, at der er ingen forskel på de sorte og de røde kurver. Så selvom man fjerner bugspytkirtlen, ikke har glukagon, så har man altså stadig noget modstand mod et for lavt blodsukker. Men man mangler altså det vigtigste hormon. Så hvis vi kort skal karakterisere, hvad der er vigtigt her for diabetes uden bugspytkirtel, det er 1. Man har selvfølgelig ingen insulinsekretion. Og nederst skal I se, hvis man har noget glukagon, så har man det i meget, meget lave koncentrationer, muligvis for tarmen. Det er vi lidt usikre på, men sådan praktisk taget har man heller ikke glukagon. Så kan I se her i midten, og der er der få studier, der har undersøgt, hvor godt kroppen reagerer på insulin. Og der er noget, der tyder på, at når man får fjernet sin bugspytkirtel, så overreagerer kroppen på insulin. Altså man bliver hypersensitiv for insulin. Og det er en af årsagerne til, at man har så stor risiko, også for at få lavt blodsukker. Så ikke alene har man ikke den der modstandsmekanisme med, at leveren under glukagonpåvirkning spytter mere sukker ud. Man har også det problem, at det insulin, man tager som behandling, det virker ekstra godt og sænker blodsukkeret ekstra hurtigt. Så det er altså det, der er rigtig farligt ved at have diabetes sekundært til pankreatektomi. Og det er derfor, det er så svært at finjustere de her insulindoseringer. Nå, hvordan skal vi så behandle de her patienter? For det første vil jeg sige, at der findes ikke nogen som helst evidens for, hvordan vi skal behandle det. Det er kun baseret på empirisk viden. Det er så nogle læger som mig og patienter som jer, der i fællesskab finder ud af, hvor godt virker det her insulin, der i virkeligheden er udviklet til type 1-diabetes og type 2-diabetes, hvor der er lavet store studier. Så prøver vi det og prøver os frem og finder ud af, hvad der fungerer for den enkelte patient. Så jeg kan ikke vise jer nogle store forkromede studier, der viser, hvor godt eller hvor farligt de her forskellige virker. Det hviler alt sammen på empirisk niveau. Og derfor er det enormt vigtigt, at lægen kender patienten og patientens sygdomshistorie og individuelle karakteristika, og samtidig har en rigtig god forståelse for de enkelte insuliner og de enkelte mediciner, som man vil bruge hos patienten. Hvorfor er der ikke lavet de her studier? Jamen altså, det er fordi, der er ikke så mange patienter, der får fjernet deres bugspytkirtel. I hvert fald ikke i forhold til, hvor mange patienter, der udvikler type 2-diabetes. Der er jo snart 0,5 milliard på verdensplan, der har type 2-diabetes. Så derfor så har medicinalfirmaerne en meget, meget stor interesse i at udvikle medicin til patienter med type 2-diabetes og patienter med type 1-diabetes, og i mindre interesse for patienter uden bugspytkirtelbetændelse. Det er bare et faktum, vi må leve med. Men til gengæld er der heldigvis så nogen som os, der går og interesserer sig lidt for, om andre præparater kan bruges til patienter. Andre præparater end insulin kan bruges til patienter uden bugspytkirtel. Og her ser I, det er også Karoline, der har lavet det her studie.
igen, det er de pankreatektomerede med blå kurver her øverst, og de raske nederst. 2 forsøgsdage, hvor patienterne kommer ind med et faste blodsukker, så får de et flydende måltid mad, som sådan et standardiseret måltid, som vi kalder det. Den ene dag får de så også et skud placebo, altså saltvand, ind i deres underhud, og den anden dag får de et skud med det her, der hedder lixisenatid, som er sådan en GLP-1, hedder det, receptoragonist. Det er noget, man bruger til at behandle type 2-diabetes med. Og her kan I bare se, at det virker faktisk ret godt hos de her patienter. Her ser I deres faste blodsukker på placebodagen ligger på omkring 10, og efter måltidet kommer blodsukkeret op på knap 20, eller på omkring 20. Men hvis man tager et skud af det her GLP-1-hormon, så kan man altså faktisk halvere den blodsukkerstigning, man ser efter det her måltid. Det er det første projekt, der er lavet i den patientgruppe med det her stof, og vi håber, at vi kan gå videre med det, og på et tidspunkt få det undersøgt, så det også kan tilbydes som en behandling. En anden interessant ting, vi også har undersøgt, det er det, der hedder SGLT2-hæmmere. Undskyld navnet, men det hedder de altså. Og her ser jeg et billede af, hvordan nyrerne... Hvor lang tid har jeg, Ellen? Okay. Ja, okay. Her ser jeg et billede af, hvordan nyrerne filtrerer blodet i det, der hedder glomeruli. Det er jo sådan, det hedder det hedder sådan nøglekar, fordi det ligner sådan en garnnøgle. Blodet kommer ind her og bliver filtreret, og så bliver der dannet det, der hedder præurin i de her rør, der findes i nyrerne, og så til sidst så kører det igennem det her rør og bliver filtreret, og så ender det nede i blæren som urin. Det, der så er smart, og det, der evolutionært har været en vigtig overlevelsesmekanisme for os, det er, at nyrerne er i stand til at hive sukker fra urinen tilbage til kroppen. Fordi under normale omstændigheder er det ikke hensigtsmæssigt, at man mister energirigt sukker ned i toilettet. Det vil kroppen gerne gemme på til dårligere tider. Så derfor så sidder der sådan en transporter der hedder SGLT2 her, lige efter at det, der hedder præurinen, er dannet, hvor der er rigtig meget sukker i. Så den her transporter hiver alt sukkeret tilbage til blodet, og derved så bevarer man sukkeret i blodet og undgår, at det kommer i urinen og ned i toilettet. Men så er der nogle kloge mennesker, der har sagt, okay, hvad hvis vi blokerer den her transporter? Kan vi så faktisk ikke hos patienter med diabetes sørge for, at de afleverer noget sukker ned i toilettet? Fordi så bliver de vil jo gerne af med noget sukker, og det er hensigtsmæssigt på den måde. Så har man udviklet nogle stoffer, der blokerer den her transporter, og så kan man faktisk, i stedet for at man udskiller meget mikroskopiske mængder sukker som rask igennem urinen, så kan man faktisk øge den sukkerudskillelse til op til 80 gram dagligt. Og det er jo altså relativt meget sukker, når I tænker på, at der under normale omstændigheder kun cirkulerer omkring de her 5 gram sukker i karbanen. Så man kan komme af med rigtig meget sukker gennem urinen, hvis man tager de her SGLT2-hæmmere. Og Mille udefra os, hun har også lige publiceret det her studie i et meget fint tidsskrift, der hedder Diabetes Care, hvor hun undersøgte igen 10 patienter uden bugspytkirtelbetændelse, 10 raske, og så sammenlignede hun, hvordan den her, bare 2 doseringer af den her tablet, den virkede på deres blodsukker. I kan bare se igen, det er midaldrende folk, der er tale om, slanke mennesker. Faste plasmaglukose hos patienterne var omkring 8, hvorimod de raske har et normalt blodsukker. Langtidsblodsukker på omkring 63, cirka 4 år efter operation. Og hvis vi kigger på kurven her, eller vi kan lige se forsøgsopstillingen, hvis vi kigger her, så kan I se, at patienterne de fik 2 måltider. En dag, hvor de fik en placebo-tablet, aften før og samme morgen, og så gik der noget tid, og så kom de ind til en ny dag, hvor de fik en samme måltid mad, men med et aktiv tablet aften før og en aktiv tablet samme dag på måltidstesten. Hernede kan I se, jeg har kurverne her kan I se, hvordan, hvis vi starter med at kigge på de sorte kurver, det er de raske, de bliver ikke specielt påvirket af det her, fordi deres blodsukker er så lavt, så de filtrerer næsten ikke noget sukker igennem deres nyrer. De har det her faste blodsukker på 5 og stiger kun en lille smule reduktion, når de tager den her SGLT2-hæmmer. Men se engang, hvad der sker med patienterne med uden bugspytkirtel her. For det første vil jeg sige, de kommer ind på dagen, hvor de skal have det aktive, eller hvor de har taget det aktive aften i forvejen, og så også får det til deres måltid, med et fuldstændig normalt faste blodsukker. Helt som raske har. Altså det falder herop fra omkring de her 8 ned til 5.
Det synes jeg er ret unikt i sig selv. Og for det andet kan man også se, hvis vi kigger på den stigning, de oplever efter det her kulhydratrige måltid, så oplever de også en signifikant mindre stigning i deres blodsukker, når de tager den her SGLT2-hæmmer, simpelthen fordi de udskiller mere sukker ned i toilettet. Og det er en behandling, som jeg har prøvet på et par patienter nu. Det er lidt med bævende hånd, fordi der er selvfølgelig også nogle bivirkninger til det her. Når man øger koncentrationen af sukker i urinen, så kan I måske også forestille jer, at det bliver et bedre substrat for mikroorganismer. Man får øget risiko for svampeinfektion omkring kønsdelene. Man skal være ekstra hygiejnisk efter vandladning, fjerne al resturin osv. Så der er også nogle problemer med det her. Men nu prøver vi det, og så ser vi, hvordan det går. Jeg håber meget, at vi kan få patienterne i mål med det her. Og det her, I skal huske på, at det her er en måde, uden at man doserer insulin, sådan så man formentlig ikke har den der samme risiko for lavt blodsukker. Og det er det, vi for altid gerne vil opnå. Et lavt langtidsblodsukker, uden at man øger risikoen for lavt blodsukker. Så det håber jeg virkelig meget bliver fremtiden. Så er det det her med, der er lidt, det der er så underligt, når man taler diabetes sekundært til pankreatektomi, det er, vi fjerner insulin, og så giver vi selvfølgelig insulin. Vi fjerner fordøjelsesenzymer, og så giver vi selvfølgelig fordøjelsesenzymer til jeres måltider i form af kreon. Vi fjerner også glukagon. Hvorfor giver vi så ikke glukagon? Der findes glukagonpennen. Man kan tage glukagon, men der er bare aldrig nogen, der rigtig har undersøgt, om man kan bruge det i behandlingen. I hvert fald ikke indtil nu af diabetes sekundært til pankreatektomi. Iben ude hos os har lavet et studie, bare for at finde ud af, om glukagon overhovedet virker på patienter uden bugspytkirtelbetændelse. Og der har hun rekrutteret 3 grupper, en uden bugspytkirtel, en med type 1-diabetes og en gruppe raske kontroller. Og så har hun simpelthen udsat, og det er jo klart, dem uden bugspytkirtel, de har hverken insulin eller glukagon. Dem med type 1-diabetes, de har ikke de her insulinproducerende celler, men de kan lave glukagon, og de raske har selvfølgelig begge hormoner. Så har hun udsat dem for inde i vores forskningsenhed 2 dage hver. 1 dag, hvor de fik en placeboinfusion, det er bare en saltvandsinfusion, og 1 dag, hvor de fik en glukagoninfusion. Og så hun, hvordan det virkede på deres lever i forhold til, hvor meget sukker den spytter ud. Det her er bare for at vise jer, at alle 3 grupper, både totalpankreatektomerede patienter, type 1-diabetes patienter og kontroller, de får altså 1 dag, hvor de har meget høje glukagonniveauer, fordi det gav Iben jo i en IV glukagoninfusion, og den anden dag på placebodagen, der har de altså ikke noget. Så det er meget sådan et sort-hvidt eksperiment, kan man sige. Det her er bare for at vise, hvad der sker med insulin. I kan se, hvis vi kigger hernede, at patienterne, de totalpankreatektomerede patienter her til venstre, og patienterne med type 1-diabetes til højre, de har selvfølgelig deres basalinsulin. De kommer, når de er på deres basalinsulin, så heldigvis har de noget insulin cirkulerende. I kan se de der lodrette streger, det siger bare noget om, hvor stor variation der er på data. Så det varierer meget, men bare for at vise, at de har noget insulin. De raske, de reagerer faktisk ved at udskille lidt insulin. Det øverste her, det er det, der hedder C-peptid, som er et restprodukt af insulinen, men også bruges til at beskrive insulinudskillelsen. Men I kan se, at de udskiller faktisk også lidt insulin her, som respons på glukagon. Det er ikke så interessant i behandlingsøje med. Men se en gang her, hvor meget sukkeret stiger hos patienter uden bugspytkirtel over til venstre. I kan se, at patienter uden bugspytkirtel har en ekstrem følsomhed for det her glukagon. De stiger jo altså 4 til 5 gange så meget som raske. Så der er ingen tvivl om, at glukagon virker hos patienter uden bugspytkirtelbetændelse. Når de får glukagon, så kommer der en blodsukkerstigning. Og det giver os bare håb for, at man måske i fremtiden kan bruge glukagon som en modregulator mod for lavt blodsukker. Og heldigvis er der også en hollandsk gruppe, der arbejder netop med det her. De tager nogle specielle moderne pumper, hvor der både kan være insulin i og glukagon i, og så får de her pumper til at tale sammen med kontinuerlige glukosemålinger. Så når blodsukkeret er lavt, så spytter pumpen lidt glukagon ud. Når blodsukkeret er højt, så spytter pumpen lidt insulin ud. Præcis som den rigtige bugspytkirtel gør. Og de har lavet et lille eksperiment her, der blev publiceret sidste år. Kun 10 deltagere, der prøver de her pumper, og indtil videre ser det rigtig godt ud. I kan se,
hvor meget det her, det primære endepunkt, nu skal jeg lige prøve at se, men jeg kan følge med her. Det primære endepunkt, det var, når de har de her pumper, i forhold til når de ikke har de her pumper og deres sædvanlige behandling, hvor lang tid er de så i det, vi kalder normoglykemi eller euglykemi. Og det kan I se her, når de har pumpen, det er det, der hedder bihormonel applikation her, så kan I se, at der i 78% af tiden er de inden for den normale glukoseregulering. Hvorimod, når de har deres normale behandling, så er det kun knap 60%. Så er der noget, der tyder på, ved at bruge de her pumper, hvor der både er insulin og glukagon i, så kan man altså øge andelen af tiden, hvor man har et normalt blodsukker. Og det vil over længere perioder selvfølgelig også resultere i, at man har et bedre langtidsblodsukker, og dermed mindre risiko for de her komplikationer til diabetes. Så hvis jeg kort afslutningsvis skal sige her, jeg ved godt, jeg har brugt næsten al min tid, Ellen, skal sige lidt om fremtiden, så tror jeg på, at vi i fremtiden vil se udvikling af SGLT2-hæmmere, som jeg har set et data på. Muligvis også metformin, det har jeg ikke talt så meget om, det kan vi måske gøre her bagefter, som er det mest hyppige glukosesænkende middel, som man bruger til type 2-diabetes. Jeg tror også, man vil se pumpebehandling, både med insulin alene, men selvfølgelig også med glukagon i, og så specielt de her pumper, hvor man både har glukagon og insulin i. Og så er der jo også hele historien om øcelle, altså insulin, altså de øer, de hormonproducerende øer i bugspytkirtlen, der producerer både glukagon og insulin, at man i fremtiden måske også vil komme til at transplantere dem. Og så er der også selvfølgelig også mange andre ting, og ting, vi ikke ved noget om på nuværende tidspunkt. Så det er bare for at sige, at jeg tror, der er håb forude for, at vi kommer også til at bruge noget andet end kun insulin til patienter uden bugspytkirtel. Nu fik jeg også snakket mig varmt. Sorry, men lad os tage nogle spørgsmål. Det er vores gruppe og nogle af dem, der har lavet alle eksperimenterne ude på Gentofte Hospital. Dem vil jeg selvfølgelig gerne sige tusind tak til. Jeg hedder John, og jeg har et spørgsmål omkring tid i målområdet. Vi får at vide, at vi skal ligge mellem 4 og 10 som vores mål. Men jeg har lige læst en undersøgelse, der viser, at det er bedre at ligge 50% inden for målområdet, der hedder 4 til 78, eller 7,8, undskyld. Har du noget kendskab til det? Der er ingen tvivl om, at jo lavere du kan få dit langtidsblodsukker ned, eller jo længere tid du kan være i det, der hedder normoglykemi, altså med et normalt blodsukker, jo bedre er det i relation til udvikling af de her mikrovaskulære komplikationer i øjne og nyrer og i nerver. Men det må bare ikke være på bekostning af, at man får for lave blodsukker. Så lige så snart, at der er risiko for, at man får for lave blodsukker, eller man oplever for lave blodsukker, så hæver vi altså den bare og går på lidt på kompromis og siger, så må vi altså øge din risiko for de her mikrovaskulære komplikationer, for at undgå, at du får for lave blodsukker. Det er ikke til at leve med de der lave blodsukker. Men der er ingen tvivl om, hvis du kan få det derned i det niveau, uden de lave blodsukker, så er det bedre. Var det svar på spørgsmålet? Ja, men det var så kun 50% af tiden, man behøver at ligge i det område fra 4 til 7,8. Ja, altså... Det er bedre end at ligge 100% inden fra 4 til 10. Altså, hvis du ligger 100% inden for 4 til 10, så kan du jo også ende med at ligge op mellem 8 og 10 hele tiden. Og det er måske et udtryk for, at det ikke er særlig hensigtsmæssigt. Men hvis du så er 50% sørger for, at du er inden for et lavere område, det er så bedre. Jeg tror samlet set, at det bare er et spørgsmål om, hvad de gennemsnitlige blodsukker i virkeligheden er. Jeg håber ikke, bliver forskrækket, fordi jeg sagde kun 5 minutter. Ja. Du skal lige højere. Ja, men bare sige, at jeg kan gentage, hvis... Ja, jeg synes bare, når vi ser diabeteslæger, så hører vi ikke om mulighederne. Altså ikke andet, end vi bare oplever, at det er ekstremt svært at styre. Og at blodsukkeret går op og generelt, generelt er meget høje. Men er det sådan, når man skulle udfordre det, eller siger, er der andre langtidsvirkninger, som man måske skulle teste af i en periode? Fordi man får bare at vide, det du skal tage, og så må vi selv prøve at regulere. Ja,
Der bliver spurgt til, om man skal udfordre læger, der kun siger, at der er en fixed dose, eller en fixed behandlingsform. Og det vil jeg helt klart sige. Der findes mange muligheder. I så på de der forskellige insulinprofiler. Man kan sætte det sammen sådan, så det kan individualiseres og tilpasses den enkelte. Jeg siger ikke, at alle kan komme i fuldstændig perfekt mål, uden at få lave blodsukker, men jeg oplever tit, når jeg får patienter, at vi kan modellere på en hel del, vil jeg sige. Så det synes jeg bestemt, man skal. Og jeg kan sige, at grunden til, at jeg ikke skal være læge for Ellen mere, det er, fordi jeg har fået et nyt job. Jeg starter i Novo Nordisk her 1. i 12. 2023, men heldigvis så er det Asger Lund, der sidder deroppe, der overtager mit ambulatorium, og også der går i mit ambulatorium lige nu. Og jeg kan love jer for, at Asger nok skal være på dupperne for at sørge for at finde den individualiserede, bedste og optimale behandling for den enkelte. Ikke, Asger? Godt. Den er tændt, ja. Jeg har bare lige et spørgsmål angående vanddrivende medicin. Kan det påvirke ens sukkertal? Vanddrivende medicin? Det er ikke... Nej, det vil jeg... Det korte svar nej. Okay, tak. Jeg havde lige et spørgsmål vedrørende kreoner. Du sagde, at det var med til at findele kulhydraterne også. Men jeg har fået at vide, efter jeg blev opereret, at jeg skulle have dem, når jeg fik noget protein eller fedt, og jeg godt kunne spise kulhydrater uden at tage kreoner. Men hvis kreonerne er med til at findele sukkeret også, så forstår jeg ikke rigtig sammenhængen. Nej, altså hvis du kigger på indlægssedlen i kreon, så står der, at der er jo både lipase, det er det enzym, der sørger for, at man kan absorbere fedt. Der er også det, der hedder protease, det der gør, at man kan optage protein. Og så er der også det, der hedder amylase, som er et enzym, der skærer kulhydrater i stykker. Så der er de enzymer i. Men det er jo sådan, at man kan faktisk godt, fordi man har blandt andet bakterier i tarmen, der også kan være med til at fordøje de her langkædede kulhydrater. De kan ligge i forskellige gæringsprocesser. Så man kan faktisk godt optage relativt meget kulhydrat selv, uden de her fordøjelsesenzymer. Det, der er vigtigst, det er jo den her fedtdiarré, man kan opleve. Og det er jo det, man typisk får symptomer af, hvis man mangler enzymerne. Så det er det vigtigste, så det tror jeg, det vedkommende mener. Tak. Ja. Hvis ikke der er flere, så tror jeg, vi skal sige mange tak til Philip. Selv tak.